Ja, der er skrevet. Eva stjerne mange gange. Så. Vi deler sammen. Vi deler stjerne, ja. Så skal vi lige have. Er måske er det i? Ja, måske er det, men måske er det ikke. Måske er det. Ja, måske. Åh, helt sikkert. Smager det godt nok? Ja, det smager fint. Jeg tog den på panden, den har lavet sig sådan her. Det var en lille. Det var en halv af dem, jeg havde stået på noget. Oh. Er det made in Taiwan? Det er fra mig, mormor. Nå, det er mig. Men det er...